MTV er det jer. Velkommen til Simon Jørnes Crib. Så vi starter herude på min veranda, hvor det her, jeg sidder og nyder min morgenjuice. Når det er dejligt frisk om morgenen, så står jeg op og så sidder herude kl. 5 og nyder solopgangen. Her der har vi nogle forskellige sardiguer, importeret fra forskellige lande. Op igen, tak. Tak. Her der har vi så den ældste palme i Floridas historie. Jeg har døbt ham Johnny the Second. For Johnny First, han står der, men han er død, så han tæller ikke mere. Så nu tænker jeg, vi går ind i min bolig. Kom med. Hvis vi står råder, så er det fordi, at jeg i morgen drager til et andet tropisk land. Danmark nemlig. Så det er derfor, han måske er en lille smule råder. Men lad os starte. Vi står lige nu i min stue. Det her er her den lækre chokolade foran sofa, som jeg er mega meget fan af i alle mine flotte huse. Vi har et flatløst tv herhenne. Der har vi køkkenet, eller spisestuen, som jeg kalder det. Og det her, jeg indtager mine måltider. Udover det, så har vi også et lille køkken herhenne. Lidt mindre, men det er okay. Det her er bære brød. Lad os spise. Der er faktisk salsa tilbage i køleskabet, fordi jeg lever af salsa og chips. Udover det, så har vi et Herman. Han sidder i vinduet og hygger sig. Herman er en gammel papegøje. Den kan man, ja. Og så har vi en Keurig, fordi hvad er en verden uden kaffe, ikke? Godt, lad os gå videre. Så har vi her det, vi kalder for spattebordet. Det er det grimmeste bord i historie. Men det har været en gave, så vi skal også beholde det. Udover det, så har vi et dør her ud til haven, eller poolområdet, hvor der står swim her, så vi, hvis nu vi glemmer, at det herude det er, så står det her. Og vi har vaskerummet, som jeg aldrig bruger, fordi at jeg vasker ikke tøj. Så herhenne, der har vi et toilet. Very exciting. Oh, for fanden. Det er mini-toilettet, men det fungerer fint. Og ved siden af toilettet, det tilhørende værelse, der har vi gæsteværelset, som er det her. Det her, mine gæster sover, for de får en dejlig seng med udsigt til vores pool. Det kan man nok ikke se, for det er ordentligt dejligt udenfor. But oh well. Udover det, så kommer værelset med et walk-in closet. Du kan gå ind i det. Ja, jeg går ind i walk-in closet. Så kan jeg rigtig stor pris på i den familie. Så herhen, hvis vi går ud af værelset, så har vi så en mini-stue, som er her, hvor at, man hygger sig med sine venner. Der er sådan en sjov lille hak her, hvor man også kan lægge sig på gulvet, hvis det er det, man har lyst til. Ellers er der også en lille sofa her, hvor at, det er pisse hygge. Godt. Back to start. Så lad mig komme ind. Udover at vi har slagtet en lille lama. Det er så ikke en lama, det her. Det er en leopard. Så har vi også to trapper. Trappe nummer 1 op til højre fløjen. Og vi har trappe nummer 2 op til venstre fløjen. Vi starter i højre fløjen, og hvis vi kigger op i luften, så kan man også se, hvad højre og venstre fløjen. Hvilket er et rigtig smukt syn, og det giver rigtig meget lys om sommeren. Her har vi så børneværelset, som de to røglinger deler. Det var min seng, det her. Det her, det var Davids seng. Vi kan godt lide lidt twin connection, så vi tænkte, at vi skulle sove sammen. Fordi det er hyggeligt. Og det er det værelse, det er ikke særlig stort. Vi havde hver vores skab. David var enig om sig selv, at det der var det bedste skab, så det fik han. Det havde jeg sgu fint med, at jeg fik de gode skab. Udover det, så det der connecter vores højre og venstre fløjen, det er det her master bathroom. Det er færdigt, fordi vi også i det her master bathroom har en udgang til terrasse nummer 1. Herude der kan vi vinke til vores naboer til venstre. Vi kan vinke til vores naboer til højre. Vi kan også vinke til alle andre omkring, for heroppe fra der kan vi faktisk se stort set alle husene, der ligger på den her vej og nabovejen. Udover det, så kan vi se ned til poolområdet, men det tænker jeg, at det skal vi ned og kigge lidt nærmere på lige om lidt. Hvis vi så går hen til den anden dør, det her, vi kommer ind i master bedroom. Det var jeg kan lige at få den her gang. Næste gang. Det her, der er en stor seng. Kan du se?
lige plads til mig, ikke? Der er et spejl i tilfælde af, at man vågner om natten og har lyst til at se med sig selv. Det sker ikke særlig tit for mig. Der er et fjernsyn. Der er en kommode. Der er lidt af hvert her, ikke? Og der er også to smukke walk-in closets. Så nu er vi nået til det hemmelige rum. Det var faktisk her, når David han ikke opførte sig ordentligt, så tænkte vi om herinde. Ej, det gider ikke, Ole, kom. Så nu går vi udenfor til terrassen nummer 2, som er der, hvor vi for det meste spiste morgenmad. Så det vi ser herhenne bagved, det er et lille hyggeligt spisebord. Nogle fat med stole. Og det er her, vi spiser morgenmad. Aftensmad. Det er mærkt, at det er lidt pisse varmt herude. Udover det, så er der installeret myggenet. Insektnet. Lizardnet. Kakelaknet. Det koster no thank you. Dem gider vi sgu ikke. Godt. Nu går vi ned under til poolen. Inden vi går ind i poolområdet, så vil jeg lige vise jer Karsten. Karsten, han er en fugl. Han sidder og kigger ud på os. Karsten, han ligner, at han er en uægte fugl, men han er vaskeægte. Han har bare små børn, så han kan faktisk ikke lige stå ved ham, så vi skal også gå hurtigt igen. Karsten, han skal have ro, så han kan ro på sin æg. Rigtig, Karsten? Kuku! Så nu går vi ind, og vi kan bare gå ind her faktisk. Det her er her, vi spiser chips, salsa, snacks, M&M's, you name it. This is where the magic happens. Så her bag ved mig, der har vi en pool. Det her vi svømmer, her vi får en daglig information. Det her vi får dårlig en anden mig derinde. Der skal mange sjov ting i den her pool. Vi har en liggestol herhen, fordi at vi skal også have lidt sol. Vi gider ikke komme hjem som en snebold, som vi altid er. Så har vi også en lille jacuzzi, hvis I kommer med. Denne jacuzzi har mange sære funktioner. Vi kan bruge at på knap, så plejer der at ske noget. Det er ikke altid, der sker noget. Jeg er ikke så teknisk, så knapper mig. Fuck det, vi går videre. Nu tænker jeg, at vi går ned til badebroen og vores båd. Inden vi går ned til badebroen, kan vi lige tage et kig på min bil. Ham har jeg døbt. Esteban, gider jeg sige. Ham har jeg døbt. Esteban, the big one, fordi han er lige 50 gange større end Esteban, men han er stadig hvid, så det er stadig familie. Okay, her har vi min båd. 240, Dauntless. Ham har vi navngivet. Hvad har vi navngivet ham? Biver, det er et biver. Han skulle også have fancy navn som alle mine andre venner. Så biver, han er en pissehurtig båd. Han kan køre, så han kan sejle 400 km i timen. Hvad er det? Han har 30 milliarder hestekræfter. Det er fantastisk. Udover det, der har vi også en hyggehjerne herhenne. Vi har en tiki hot, hedder det. Og så har vi Pelle. Og så har vi sådan en hyggelig lille en der. Man kan ligge og køre rundt. Det er fandme lækkert. Og så har vi udsigten af kanalen rundt om os. Altså smukker bliver det bare ikke. Det er Florida i et billede. Men MTV, nu tænker jeg, at vi går tilbage ind i huset. Kom med. Så skulle tid, at jeg skulle lige smutte på dig. Tak for i dag. Ud med jer. Yes. Adios.